Er du klar? Så er jeg klar, man kan se igennem mig. Hvad siger du til forventningerne? De er store som altid før første 10. Ja, det er godt. Det kan hurtigt gå ned her. Så er det roligt. Nej. Biløj. En skade. Det er rigtig god start. Nej. Jeg skal være glad for, at det ikke er en paraply. Det er træls det der. Det er lækkert det der, Anders. Ej, 10 år. Det ligner et 4-jern. Ej, det er sgu stilrent. Vi er på det legendariske Ørkenjunker. Vi er klar til at tige ud på dag 1. Der står nogle spændende drenge her. Dem derovre, de er endnu mere spændende. Hvad siger du til, Jesper? Det er fint. Er du spændstig? Ja, nu må du lige se. Er du klar? Ja, jeg er klar. Det er godt. Og det er din telefon. Gadgetiers, er I klar? Ja, men jeg er jo lige, ikke? Ja, undskyldning. Nej, så tag den væk. Hvad laver han? Var der længste drive? Hey, præmiehold. Hvem har noget med længste drive og sådan noget? Det tager vi over et øl. Den har Michael taget. Altså længst drive i fairway. Nej, vi prøver at overføre derovre til træet. Der er noget fairway derovre, tror jeg. Ja, da. Det er favoritten. Jam in the fairway. Jam in the fairway. Det kan bare en tage med skoven over, så han knækker hans fod. Det var kun fat, jo. Fint nok. Det er okay. Ja, det lever. Der går han efter længste drive. Den tager lige over mod bunkeren. Den holder. Spørgsmålet er, om den var lang nok. Længere end Nikos trækølle. Sig mig, Amar, har du gået dybt i skogen? Det er godt skudt. Ja, undskyld, jeg ryster. Det er fordi, jeg er nervøs. Det var lidt ærgerligt. Super slag. Super slag. Be the one.
slå stykker. Ja, det må være det. Nej. Bare på hul 17. En god potter. Hvad siger du til 18 og 10, Martin? Det er dejligt. Hvad siger du til 18 og 10? Den er ikke god. Der er langt derud. Ja, der er vel 120 over vandet. Ja, det er langt. Det kan godt være langt. Det kan være rigtig langt. Hvad siger den afstand? Det er Flemming, vi har her. Han valgte så at slå i vandet på anden slag. Det er lidt svært at zoome lidt for meget. Det var lidt synd, for han havde et godt drive. Det var lidt godt. Hvor er den smuk. Klinke klanke. Det tror jeg, den er væk. Yeah! Straight down the middle. Det hænger jo kun. Vi er nu landet efter første runde. Ham der, han har fået godt med pilsner. Hvor fanden er de der græsløg af? Han hygger sig. Sidder her i solen. Det er pænt. Jeg sagde det jo, det var Østerlen, en lille Viking. Prøv lige at tjekke det her. Det er blå. Jeg sagde, vi skulle spille lille Viking i morgen, Karlsson. Hey Mike, skal vi ikke have lodtrækning? Gå lige væk for helvede. Nej, det var bare sådan noget mærkeligt. Det var noget fis. Jeg kan da ikke være med på Sjællandsholdet, når jeg er jyde. Jeg kan da ikke være med på et jyde. Jeg forstår ikke, hvad han siger. Det kan du da, du kalder mor jyde. Skal vi have en perker med, eller hvad? Rolig, det er skriftlig quiz. Det er skriftlig quiz. Det her, det er under velkomsten. Det går helt op i her, eller? Okay, 1, 2, 3, 4. Vi 4 sammen derovre, ikke? Så har vi jo tættest pind, længste drive. Laveste score. Laveste score. Og Bedste score. bedste score. Det er bedst sgu også. Og nogen der havde over 20. Hey, nej, du lavede 21. Lavede 21? Er det rigtigt? Det er korrigeret, ja. Jeg tror kun, jeg lavede 19 eller 17 eller sådan noget. Hvis vi lige tager bedste score, det var Jensen. Ja, træd ind. Yes! Ja, det er nogle bold. Bolland! Ej, det er flot, at Champ han ligger sig i spids. Hvad så med de der Dynamic Hyper-Titanium, vi spillede med? Og en musemod fra Bankinvest. Tak skal I have. Jeg rørt. Så vil jeg godt lige sige... Du kan ikke tjekke på luft, faktisk. Længste dreje på lidt. Jeg ved ikke, om der var nogen, der var i fag. Hey, Mike! Ej, I så min... Ej, tag lige den her, Mike. Og jeg glemte sgu da... Nikolaj, det er meget vigtigt. og så er det det lille kamera der. Ja, det er selv op bunkeren. Nej! Hvorfor er det med konen? Psycho-kav! Psycho-kav! Tryk lige den i bunden. Psycho-kav. Tæl i bunden. Du er da vant til psycho-druk, så må du da. Er der ingen batteri på? Nej, det skal lige op en gang. Sådan der. Kan den køre? Nej, det er døden. Nå, der kommer der ud. Psycho-druk 2. Psycho-kav! Helt ærligt, har jeg ikke tjent. Jeg har sagt, du ikke har sagt. Men står ikke hver gang jeg er skudt. Hvad siger du? Kæmpe stor fedt shake. Din fyre klammer sig og hårdt. Din dummerlige slag. Vi er trætte af dit shake.
svinger som en skæg. Se øjne i øjnene, du kommer frem til hag. Kommer med en forsæt meget nej. Kan vi ikke have et ude musikhold? Jeg tror, det bliver svært. Ej, jeg synes faktisk, vi skal have hippo på det der. Ej, det er godt. Shank, længere lige. Hip, hip. Hurra! Ja, det var det her Shank. Hvor mange har du der? Det er tilfældigt. Der er også nogle sorte her. De sorte samtidig med dem, der står 100.000 nu. Sí. Hola, chicas. ¿Qué tal? Hola. Ja, vi ser en mester, der er i gang med at sige farvel til sin pokal. Et sentimentalt øjeblik, ja, men det skal jo ske. Vi kan ikke blive ved med at holde den. Selvom han godt nok har lavet point nok til i dag. Du har ekstra på der. Ej, det er lige meget, Mar. Det er fint nok. Stop det, Mar. Det gør ikke spillet bedre. Nico? Michael, har du vundet 5 gange? Diller. Skal vi sætte os ind i tæppet? Etter. Anders! Vi skal have noget her. Er der nogen andre, der har vundet 3 gange? Kig efter der. 1, 2, 5, 10. Prøv lige at holde ørerne stive, og prøv lige at høre det, ikke? Bundet i ham, det er poker. Prøv lige at høre her. Jo. Jeg siger det. Once. De hvide, det tæller 1. Og Mike, du optager dig på bånd, så kan du afspille det bagefter, hvis du har det. Du er i tvivl. Det var fandme band på det. Er det lækker bånd, du har det, ikke? De hvide. Hey, boys. De hvide er 1. 1 hvad? 1 krone. Vi får ingen penge. Jamen, jeg har også betalt 20. Det vil jeg kigge derovre. Drikker du vand? Rammo, du skal bare så skal jeg Hold nu hjem. efter. Hold nu kæft for helvede. Og hør efter, ikke? Det er rimelig simpelt, hvis I bare hører efter. De hvide er 1. De røde er 2. De blå er 5. Og de sorte er 10. Ja, og fuck det. Og hvor hurtigt går blinds op, og hvor lang tid går det op? Det finder vi ud af, Anders. Det skal nok. 1, 2, og vi går op. Blinds går op, når det er køn runde. Ja, og det her, det er outhouse, og det er frit drop, og... Der var sgu lige 3 kriger. Ja, Mar, han er gået all in her. Nej. Ja. All in. Der er lukket. Det er ikke bare det, der er. Jeg ved, det er dig. Så er vi helt enige. Så du ved stadigvæk ikke, hvilken hånd den egentlig var. Ved du hvad? Det var sgu da Men Jesper er ikke så stort. Man spiller jo mand, man spiller jo mand, der ikke går den. Det er lige meget, hvad kortet siger. Jeg får fast, hvor mange er med, hvor mange er ude? Er der bare mig, eller er blanden i? Bare spil i hånden. Du bliver blander hele tiden. Kom nu. Hvad har du det? Jeg aner ikke, hvad du har nu. Han er fuldstændig lidt ærgerlig. Den er bare poker, ikke? Ja, jeg skulle med. Jeg forstår slet ikke det der pokerspil. Men prøv lige at høre, hvad sker lige med Tusias? Ej, det var ikke Tusias. Der er altså nogen, der går efter ham og ligesom trøster om det. Jamen det gør Nico også. Nico, han er også gået. Han har trøst ham også. Nicolaj, han er Flemming, det er din skyld. Jamen, jeg ved ikke. Det er noget lort, du har mere styr på. Jeg synes, det er Mr. Poker, og det er himself. Det er ham der... Det er da i orden. Man byder op, hvis man har 7, og man ved, der kommer 2. Så byder man op. Så skal jeg 8, 9, 10. Det er godt spist. Nu skal du ikke blande mere, hva'? Gås Nielsen, mand. Bare helt spids på 10 søge. Så Jæver, nu byder jeg op til dans. Blander ikke mere. Gås Nielsen, nu slår du. Så er det alvor. Gås Jæver, Nielsen. Og så... Ja, det blev godt nok lige lidt for kedeligt, så vi prøver at finde noget andet. En gang til. Jeg tager som en 20 på det her. En knap. Saved by the night. Simsalabim. Tag på 20. Du må godt fjerne fingrene. Må jeg godt gøre det? Nej, du skal lige fjerne fingrene. Det skal du lige fjerne. Nej, vil jeg. Nej, det skal du. Kom nu, spil nu med. Det skal du. Hold da. Er du helt sikker på, at det ikke er nogen af de 2? Altså, jeg er ret sikker på, at det er klør 10 i hvert fald. Jeg er lidt mere usikker på den der. Så prøv at kigge på den. Ja, det burde være råden 9, men jeg har en rigtig lugt mistanke om, det er klør 7. Jeg tænkte, det er nok. Fuck, hvor er det gjort!
godt at få en rookie med? Det er så godt. Så kan vi køre med. Nej. Klokken er... den er blevet mere end 7:15. Vi er helt friske. Kameramanden, nej, det var først klokken 6. Meget dejlig morgen, hvor vi har fået dækket her, kan jeg se. Det synes jeg, det er meget overdådigt. Jeg skal lige høre de der knægte, de ligger så bare i toppen af høstgangen så. Nej, jeg fik næsten i går en form. Jeg fik i går. Hun var lige det her ikke 36 point. Sagde du til ham? Så fik han det ud af allerede. 34 måske, men ikke 36. Hvor god synes du er til at køre? 4. Det er ham, der er syg, der sidder derovre. Hvordan går det med dig? I like. Simsalabim. Nu er det dag 2. Så har vi så smadret jern i går. Smadret Jern i går. All time great smadret jern. Smagerjern. Så smager den nu. Lad os se. Ja. Det er... Vi har paraplyer i dag. Vejrudsigten er rigtig skidt kørende. Og så havde den sidste i går også. Hvad siger du? Drive of the century. Ja, det er lækker. Der var nej. Fordi at mig kommer Grumpy i går, ikke? Ja, det er. Og så Anders er mig i går aften. Ja, hvor har big Grumpy. Peace, love, and human condoms. The human comp... Nej. Så har vi Jensen for en god par her, tror jeg. Ej! Jensen! Ej, det var lidt ingen kalorier til bakkespil. Det her det er et rigtig lækkert golfhul. Specielt når bollerne de lander de rigtige steder. Det er den sjov her. Rammer han kommer hernede fra. Rammer han vælger så flægten hele vejen op på den vej. Og her udenom. Og faktisk ligger han bold herovre. Meget imponerende. Jeg skal nok lade være med at filme, der rammer. Så spiller han det. Ja. Rammer han ikke, her filmer. Så vi slukker herfra. Hvad står vi? Hvad er udfordringerne nu? Prøv at lade være med at jogge ud i vandet. Der kommer snil og finde på dig. Nu tager han en sneaker. Stop being a diva. Jeg tror jeg selv tager en. 13. Vi tjekker her. Det ser sådan her ud. Det er den bil med jorden. Der går nogle af drengene. Så vi slår videre. Så var det gået lidt frem der. Du har ikke set det. Der stod nogen til at slå ud dernede fra. Rigtig sindssygt. Ja, Ej, gør det. ja. De måtte lige råbe op. Ja. Er det jo en film rammer? Hvad? Så er maden vel overstået, og der bliver studeret. Det var dejligt. Må jeg være med et stykke brød? Brød i Flemming. Kom her. Lidt kulfart, det hænger jo altid klar. Det er sådan, vores aftener de kører. Det er lækkert at køre det, hvis ikke. Det er nok også fået en streg. John, han skal jo snart til at holde weekend. Ja, det er ordentligt, jeg filmer. Og så går vi
Det ser noget bedre ud i dag. Prøv lige at høre. Ikke noget. Så tager der is der. Hvor lang tid siden vi har fundet den? Hvad siger du til vejrsituationen? Det ligner perfekt schenkervejr. Flemming, er du optimist i dag? Jeg skal lige efter 4 slag, så kan jeg fortælle lidt mere. Må jeg se hoften? Jamen det ser rigtigt ud det der. Niveauet for i dag, siger han. Det ser godt ud. God opstilling. Ja. Det er egentlig meget godt med lige 20 point af ham. 28. Det var derovre. Det ser godt ud. Ja, klar. Godt, slice. Det er Jensen på hold 3. Han kom til at droppe sit drive. Så nu skal den lægges op. Nu må vi se, hvordan det går. Det ser fint ud. Ja, ja. Nej, det var ikke langt nok. Kommer Jesper. Går han efter den. Jo, han skulle holde nu op. Bonks. Jeg lige spille det her rigtig lækre hul. Og der er både blomster til drengene, og der er solskin. Vi sveder simpelthen som svin. Det blev så til 2 streger til drengene deroppe. Det var ikke så godt. Vi prøver igen. Jeg har Jensen på hul 6. Hans drive var egentlig fint, men der ramte træet. Så nu står han sådan lidt delikat her. Se hvad han kan med den. Det var ikke så... Og godt igen. En god. Der er hole 1. Vi er på hul 18. Vi har der er som på vej ind. Det er tæt på at blive lækkert. Det blev det bare ikke. Der har Flemming, der har sikkert fået 0,5 milliard point. Nej. Der kommer Yugi med ting og sager. Jeg tager cola. Jeg kunne tjene mere. Hvad med det, vi spist? Nu er I kraftigt med op. Så sidder vi klokken 5:30, så er vi ikke med tips tilbage. Vi skal jo have flere nu. Det var der en... Det er det, vi lige står og diskuterer nu. Folk går helt amok. Der er nok i den der rum. Bare tag det helt tilbage. Nej. Og der er saltpind. Vi har 9 poser chips for en. Nej, det er lige over. Det tager cirka 2 gange kvarter, ikke? Kvarter. Ja. Halv time. Og det er der, vi skal. Nej, vi er... Det er green-turen på off-road. Den obligatoriske skovtur er i gang. Og så Danmark. Der er Danmarks landskamp om et øjeblik. Der var lige nogle gode...
Det er lidt det samme, når man prøver, hvis man prøver for kort. Der er fodboldkamp. Så rammer man ikke. Altså, når man ikke rammer målet, så scorer man ikke. Hvad hvis man prøver? Kom nu på, Ben! Kan du ikke optage det der, Mika? Eller et par 5 år i dag med Så meget må sige, det er faktisk bedre at være heldig at være god, ikke? Sådan er det. Det er livet. Story of my life, man. Så der er overgangsastik. Vi spillede et par 5 år i dag. Jeg tror, vi tog 24 slag. 3 slag. Hvad må nu det? Frispark! Nej. Hvor er han latterlig, ham der ud til en modspiller. Målmand eller noget? Kan det ikke sætte målmand? Han er fuldstændig latterlig, mand. Det er anden gang, han laver en jernblødning. Nu er vi fucked. Prøv at se det hele med et momentum her. Hvad fanden er det for noget, det her? Bare sige det. Overgangsastik. Prøv lige at se der. 10, 2, 3. En rammerkraft, det er med kassen. Yes. Nej! Det er mere halvlejsresultat. Det er lækkert. Det er lækkert. Prøv lige. En gang til. Skal han med ud på banen i morgen? Kampen er slut. Og lige kørt. Få lige den der. Få lige det bådhården. Der er ikke nogen af de andre. Jeg har set de flere af de andre biler. Jeg skal tage det lidt længere. Der er ikke indbygget til. Du har slet ikke det der røvtæp. Hvad snakker vi der med røvtip? Det er fordi maden har kugler på forsiden. Nej, han har sådan det. Han lægger til. Der er gang i grillen. Er det en, der giver finde en, der står i eller andet? Jeg finder en gaffel eller noget. Har du et låg, du kan putte ovenpå, måske eventuelt, så du kan slukke brændet i ilden? Jugi, han har været grillmester. Det går rigtig godt for ham. Ja, prøv at se bøllerne. Ja, bøllerne lige sæt over. Nej, bøllerne der. Det er klart. Det er rømme god ud. Prøv at se her. Må jeg lige spørge, hvem der valgte salaten? Jeg har kun en ting at sige. Salaten Mike. Hvem tog salaten ud i butikken? Der står det i mums. Sådan. Moms. 2/3 i det. Men 3/4. En brøk. Champs Speech handler lidt om, hvordan det forgangne år har været, siden man har vundet. Jeg har vokalen stående forskellige steder i hjemmet. I stuen, i kontoret, i køkkenet. Jeg har fået skæld ud. Men der er én ting, der er fælles. Jeg har vokalen stående for tredje gang i øvrigt. For tredje gang i øvrigt. Og det er, at man bliver mødt med 2 reaktioner. Håndelig latter for parmiddags kvindelige deltagere. Hvad fanden er det for noget, du har at stå ved lige? Skulle du ikke have din Piet Hein, Fritz Hansen og Arne Jacobsen fætteri stående frem? Og så står der kraftet med sådan en fætter der. En flot en. Og så efter 2 flasker rødvin, så kommer den mandlige halvdel af parmiddagens deltagere og siger, hvad er det for noget, du er med på det her? Og så bliver det rigtig, rigtig misundelige. Hvad er det for noget? Ja, men han er også... han har engang gået til golf, og jeg har også spillet noget tennis og noget mountainbike. Men det er lige meget, om de har spillet tennis eller noget mountainbike eller crocket, hvad fanden hvad. De er altså misundelige, når de kommer over og spørger, hvad fanden er det for en fætter, du har stået over i hjørnet her? Og det er meget... det skal vi lige tænke over alle sammen. Det er ikke, hvor grimt den er. Vi skal elske at... nyde, hvor meget vores koner hader den her vokals præsens. Det er jo sagt, det er nyde, hvor meget vores koner hader den her.
Udover det, så skal vi... Det var en lille opsang. Der er ikke mange, der har smidt med ting i år. Også da det er gået rigtig skidt. Og til sidst, jeg er stolt over, at der kun skal skiftes et navn på indgravering på pokalen i år. Det er fornavnet. Jeg er ret sikker på, at Ramo han vinder i morgen. Der er pres på. Og man kan tabe turen, det er helt sikkert. Fyr Naf for satan. Tak for en fantastisk tur, og velkommen til en ny mand. Du er et shank. Et kæmpe stor fedt shank. Din flyve græmmer sig over de kummerlige slag. Et shank. Et kæmpe stor fedt shank. Din flyve græmmer sig over de kummerlige slag. Så skal vi lige må lukke døren her. Ej, jeg sagde, det er ringspist det her. Han skiller jo. Ja, det kan godt sige. Han er ikke så godt for ham. Han er lidt træt. Fisse! Han har ikke flere kræfter ham der. Jeg må bare godt tænke mig. Hvad? Skal du op og snorke, Mikkel? Ja, han skal op. Det går godt. Ja. Han skal sænke sig. Skal vi have Mike? Mike? Ja, hvor der er flere skraldposer, så det står sort. Det er sjovt. Så er han vigtig den her. Og det ligger så god 1-0. Hvem er så på Komi? Who the fuck is Fitch? Det er Abercrombie smager. Who the fuck is Abercrombie? And it's not Fitch partner. Abercrombie en Fitch. Jeg vil faktisk godt tænke at brænde en eller anden af i lugtet. Jeg tror, jeg melder fra der, eller? Du optager. Og det kan sgu godt være, at I lige skal høre Camilla. Distortion. Jeg forventer, at du må bare finde nærmere, fordi... Den aften var der... Jeg vidste, jeg arbejdede for selv der. Ingen ballade. Nørrebro Torv, eller? Det var altså hans tog, Nørrebrogade. Helt ude ved Nørrebro. Det er ikke fordi, sådan noget med blabløs. Var der musik, eller hvad? Musik i gaderne, og kæft. Du er færdig. Er du færdig med det sidst? Var det ikke nok, jeg stod op klokken 4 stykker eller sådan noget, og skulle have juice på, før i søvn igen. Det er søndag morgen. Vi er pakket på valgdag. Det lyder som om, at det bliver lavet morgenmad. Det ser godt nok sådan ud. Er der tryllerier, du har gang i der? Skal du lige gang i æggebækken? Nej. Det er lækkerier, hva'? Det er lækkerier. Bolden i debuten. Hvad er dine forventninger? Det er helt klart 28 point. Det var ikke godt nok. Det er forventningen. Det var jo lidt skuffende. Vi må se, om de justerer sig op til 38. Det kan jeg fortælle efter hul 3. Det lyder bedre. Men god kamp. Tak. Finalebolden. Hvad er forventningerne? 11 slag efter. Eller point. Jeg går benhårdt til andenpladsen. Og så må vi se efter første 9. Om der skulle komme noget ekstra gode efter. Det ser spændende ud. Det er blæst. Lykke til. Ramo. 11 points forspring. Det er din tur at tabe. Det ligger. Don't fuck up. Det ligger lige til venstre ben. Don't fuck up. Det er bare ikke bonkersen. Det er dagens devise. Hvad med vandet? Vandet, det er okay. Det skal nok komme med. Jeg swooper over den. Spil godt. Jo, de tager en. Jeg er træt. Var det hårdt? Var det langt? Var det langt? Var det langt? Det er lidt langt, kan jeg sige, synes jeg. Jeg er glad for, at vi kan have pizza i aften. Ja. Og nu er du med til Jylland. Aktivitet. Er du glad for den potter? Nej, jeg er sådan set rigtig glad for min 8. plads. Tillykke med det. Tak. Så fjerner jeg mig lige.
Kys pokalen også. Kom så, kys pokalen. Og så er der faktisk lidt t-shirt med her. Godt stund. Du har et shank, et kæmpe stor fedt shank. Din flyve græmmer sig over de kummerlige slag.